Nu når du skal til Leicester og Comedy Festival, varmer du så op inden? Har du sådan nogle øvelser, du skal igennem for at varme op? Ja. Jeg står altid og hopper meget voldsomt op og ned. Går sådan frem og tilbage, og så hopper jeg lige inden jeg går på, og så går jeg på. Og virker det? Jeg synes det. Jeg vil give dig et godt tip til, at hvis du en dag skulle udvide opvarmningsrepertoiret, så kunne du lave det, at vi har valgt at kalde en Giancarlo Tello-opvarmning. Jeg har lavet gymnastik hele mit liv, og det er bare et livsstil. Jeg går meget op i at blive bedre. Så det betyder meget? Ja, rigtig meget. Kan du se dig selv lave den? Altså, den havde jeg ikke set komme. Jeg troede, det var sådan noget, han skulle Du så regner, at han skulle op i en eller anden boksering eller et eller andet. Jeg håber, han kender ham bagved. Ja. Og det ikke bare sådan en, der kommer lige sådan for sjov. Prøv lige, nu skal jeg lige. Altså. Eller også en, der kommer ind forfra og gør sjove ting. Nå, nu skal der se noget skægt. Det er også drengen i baggrunden, der hvad foregår. Enormt mange fattersymboler der, ikke? Og så holder han sig ved... Det var ikke gået, prøv at det var ikke gået til OL i Sochi, det der. Det var blevet stået ude på stedet. Det der, det er fandme... Okay, det er smukt. Kan du bruge den? Jeg skal helt klart til at udvide mit... det så smertefuldt ud. Skal han have en ny hofte eller sådan noget bag? Hvordan